Hej, mit navn er Juliette. Jeg vil gerne søge stilling hos jer, fordi at min største drøm er at blive unge bibliotekar. Det har gjort, at jeg har arbejdet hårdt for at få en masse erfaring inden for det at formidle for unge. Det har jeg både gjort ved at være i praktik på Svendborg Bibliotek, på Middelfart Bibliotek og i Kolding, hvor jeg har arbejdet med skoleforløb, guidet fælleslæsning. Jeg har været med til at lave booktalks for udskoling og lavet arrangementer som bogbingo på Instagram for at tale ind i, hvor det er, vi fanger de unge. Og så har jeg været i Kolding, har jeg været med til deres YA Book Club, som var en stor succes, og hvor der kom rigtig mange unge. Det har også været med til, at jeg har meget stor fokus på, hvordan man skaber fællesskaber for unge, og i den forbindelse er jeg underviser ude på Ung Odense, hvor jeg har lavet 3 fællesskaber. Et YA Book Club, et fantasy fællesskab og et skriveværksted. For at danne steder, hvor unge kan komme og være og møde en masse mennesker, og hvor vi hygger os og bare lærer nogle ting og laver fællesskab omkring forskellige interesser, både hvis man er til bøger eller til film, eller tingene midt imellem, eller bare gerne vil være med til at snakke om nogle nørdede ting. Jeg elsker at arbejde på biblioteket, og har fået en masse erfaring inden for det, og har kendskab til de forskellige metoder, der bliver brugt, og heriblandt Cicero har været med til materialeindkøb, og både i Middelfart og i Svendborg har jeg været med til at omstrukturere og ændre, hvordan deres YA-områder er sat op. Jeg har speciale i fantasy og eventyr, og synes selv, at jeg har en god erfaring og kendskab til, hvordan man kommer ind hos de unge. Og så har jeg jo arbejdet med psykisk sårbare unge gennem frivilligt arbejde ved læseforeningen med guidet fælleslæsning. Jeg håber, at I vil snakke noget mere med mig, for jeg kan virkelig godt se mig selv som unge bibliotekar hos jer i Vejle. Og danne en masse fællesskaber og gøre biblioteket til et sted, hvor man ikke bare kommer for at låne bøger, men for at være og snakke og bruge en masse tid uden for skolen. Så håber I snakker med mig.